Hej! I dag vil jeg fortælle jer om Nordic Bruse-system. I vil modtage pakken således, og sådan ser det ud indenfra. Jeg vil nu pakke den ud for jer. Her er så alle de vigtige dele, I får i pakken. Som I kan se, så er det antik messing, som vi har med at gøre her. Og hvis vi starter med håndbruser, vil I kunne se, at I får den i 5 forskellige funktioner. Brusefunktioner, 12 cm i diameter, og så lavet ud af plastik, sådan så hvis I skulle tage den på fødderne, så kan det ikke gå. Så har vi rodbruseren her. Den har en diameter på 25 cm. Termostaten her. Trykker jeg på knappen, skruer op, så tænder jeg for hovedbruseren. Ned, så er det håndbruseren. Herovre, det er varme, og det er kulde. Slangen her er 1,5 meter lang, sådan så I har rigelig bevægelse i badet, når I er der. Og så til sidst, så har vi brugsstangen her, som I kan indstille, så den passer netop til jeres højde. Det er en super løsning, hvis I altid har drømt om et brusesystem i badeværelset. Prisen er super god, og de har flere forskellige farver. Det er for eksempel deres sorte model, som også bare er super lækker.